Så er mig og Kasper her igen. Og vi vil vise jer, hvad vi har oppe i vores hule, og hvordan den ser ud. Se, så har vi et fuglehus her under maling. Så er der en lille botthorn her. Så går vi lige ind i hulen. Så vi lige ned. Så skal vi lige filme Kasper, hvordan han går ind i hulen. Okay, vi starter nok op på snoren her. Så er det helt sikkert bedst at holde fast i den her. Herovre i den her. Vi har nok aldrig prøvet det heroppe før. Og det er os to, der lavede den sammen med en af vores venner. Så giver vi den lige til ham, og så vil han filme, hvad der er derovre. Som I kan se, så har vi et sted, vi kan sidde, og så... Ja, den er ikke helt ren nok. Har vi et botthorn? Det var min idé. Okay, nu er Frederik til at prøve at komme op. Og det går ikke lige så godt. Nu begynder det lige noget. Skal vi komme op på den der? Ja. Åh, der er glas. Ja. Vi fandt ikke helt ud af, hvem der kommer op hurtigt, fordi vi satte ikke tid på, så. Men det går nok. Hej hej. Hej hej.